Okay, prøv at høre. Hey, alle sammen her. Tusind tak for jeres opbakning igennem alle sammen her. Det her, jeg er ret sikker på, at jeg kan snakke. Nu har jeg ikke alle drengene på min side her, men jeg er ret sikker på, at jeg kan snakke på alle drengenes side her. At vi sætter utrolig stor pris på den opbakning, I har givet hele vejen igennem. Det har virkelig været fantastisk, den måde, I har bakket op på hele vejen igennem. Vi tabte hjemme i søndags, og det er, hvad der sker. Men den måde, I igen stepper op her tirsdag aften. Fucking fantastisk, gutter og kvinder. Vi er utrolig stolte af, hvad vi har præsteret igennem sæsonen her. Vi er utrolig stolte af den måde, I har bakket os op på her. Og vi er der igen fra augustdag her, alle sammen her. Vi har brug for jer alle sammen igen fra augustdag her. Ikke? Vi kan ikke nøjes med at være tilfredse nu her. Vi fortsætter igen i august, og vi har brug for alle sammen. Vi kan ikke nøjes med bare at være tilfredse med i år her. Fucking meget igen i august her. Tak skal I have. Tak skal I have. Why go for one when we can do two? This is the whole landsdel. It's one sammenhold, og det er Sønderjyske.